Og i dag skal jeg også lave en Minecraft episode her. Og ja, jeg sletter lidt nu her. Ja, skabene nu varme. Vi hedder NegoCraft, fordi det er jeg skaber den nu. Så her. Jeg spiller nemlig på for helvede. Okay, jeg spiller ikke på en lækkende computer, fordi det er min fars. Okay, og det er en virkelig god computer. Den koster 7.000 eller et eller andet. Så jeg flere med noget derfra, så vi kan lave en seng. Ja. Så er nemlig 200 lige til en seng. Okay, det er ikke så godt at være herude. Fordi jeg så dræber han her. Godt op eller ja. Okay, jeg træder ud. Skal vi have noget træ her? Og det er bare en episode, der varer ligesom 10 minutter. Fordi jeg kun filmer med det her gratis program. Sugerør. Sugerør kommer altid på. Fuck den der. Den er irriterende. Jeg bliver sindssyg. Ja. Så vi det. Men det er slet ikke sikkert. Optage noget hovedlyd. Det burde den nok gerne gøre. Så jeg vil den her lidt tættere på. Sådan der. Virker det? Ja, sådan der. Sorry, det var bare lige. Jeg skal lige tjekke om lyden virkede. Og hvis den er lav, så må I gerne skrue op, fordi den, ja, bare skrue op. Hvis jeg skruer op. Hallo? Det virkede ikke. Håber I kan høre mig. Så, hvor tager det her lang tid. Men når jeg lige får hakket noget træ, så ja. Jeg klipper lige lidt. Ses lige om lidt. Så er vi tilbage igen. Ja, det er vi. Vi burde sådan cirka få 2 stak. Det gjorde vi ikke. Sådan der.
Okay, vi skal lige finde et sted at bygge et hus her. Wow. Måske skal jeg bygge en platform her. Det kan være. Der griser godt. Skal jeg det lægger lige der. Det er kun fordi jeg filmer det lægger. Ellers lægger der aldrig grise. Fuck grisen, mand. Bare dø. Dø. Ja, fuck grisen, mand. Nu vil se, hvis jeg nakker alle det blå sted, så kan jeg bygge mit hus her. Jeg skal lige drive ind til gris med. Nu. Okay, skal vi bruge den der, skal ikke bruge den der. Sådan der. Bygger jeg lige mit hus. Og det er et meget lille hus. Hvor kan man ikke bygge træ? Hvad? Okay, det er ikke et stort hus det her. Vi skal snart til allerede rundt af. Fordi det skal vi bare, fordi altså her er der ikke filmet så lang tid. Højst 10 minutter. Det er et meget lille hus det her. Beklager jeg. Sådan der. Det kan godt lige være lidt mindre. Hvorfor kan den ikke tage 3? Det bliver langt det her så. Okay, jeg runder snart af her. Det bliver bare lige se mig craft det her. I laver den her Nico ting. Der er lige præcis 64 blokke her. Jeg starter lige med at lave en crafting table. Der, og så tager vi og laver en seng. Og så sætter vi der. Og så laver vi lige nogle pinde her. Okay, vi starter ud med en pickaxe. Så en træøkse og et sværd. Yes. Nå, men tak fordi I så med. Og husk at like videoen, subscribe og lægge en kommentar. Og jeg håber, at I tager rigtig godt imod min nye kanal. Så, og min Minecraft episode, så jeg vil lave Minecraft Let's Play. Ses.